syv ugers træning, når man er 37 år, det med høj intensitet, det er ikke noget, som man synes er specielt sjovt. Nej, vi holdt ferie, da de andre var i Australien. Så vi har trænet nogle uger allerede nu her. Det er selvfølgelig en lang træningsperiode, når man er to gamle mænd, som vi er. Det kommer til at betyde, at vi skal være utrolig forsigtige i vores træning, så vi ikke brænder ud og bliver skadet. Det er altid en stor udfordring som atlet. Man vil gerne presse sig selv til det yderste, og det er mange gange svært at sige stop. Jeg tror ikke, der skal så meget til, før vi topper. Det handler mere om mental tilstand end en fysisk tilstand. Double er også, selvfølgelig er det fysisk, men det er ikke lige så fysisk som single. Så det handler meget om en mental tilstand, og generelt set badminton på allerhøjeste niveau, det foregår op i hovedet de sidste par procent. Vi har været rigtig glade for Lars Ure, som vi har haft sparet rigtig godt med i mange år. Og lige da vi hørte, at Lars skulle stoppe, var vi selvfølgelig ikke ked af det, men jeg vil så også omvendt sige, at vi er blevet ret imponeret over den tilgang, som Jakob Høj har haft til det. Vi har set her de sidste mange turneringer, hvis vi spiller godt, så skal vores modstandere spille rigtig godt for at slå os. Og det håber vi også er tilfældet i Glasgow.